Bare sige go. Go! Så spidser sig til i skolens futsal-turnering. Vi er efter en fremragende afviklet turnering nået frem til semifinalerne. Og der er 4 rigtig dygtige klasser tilbage. Og vi har indkaldt eksperthjælp til lodtrækningen her. På min højre side har vi Sofie. På min venstre side har vi Signe. Og de vil så være garanter for, at der ikke er ugler i mosen nogen steder. Oprindeligt var elevrådsformanden Malte indkaldt, men da han er blevet set rygende på en cigaret under en fodboldkamp oppe på Estadio del Multicasa, er han naturligvis blevet vraget til denne opgave. I morgen spilles den første til kl. 11.45, og der kan vi regne med, at vi får en ægte notabilitet som dommer. Emil Larsen, der i går scorede et mål for Lyngby og stort set var banens bedste spiller ved dømmekampen. Muligvis i onsdagens semifinale får vi Anders Christiansen, AC, til at dømme. Det er ikke helt afklaret endnu, men vi ved i hvert fald, at Anders har indvilget i at være dommer i finalen, der løber af stablen på mandag kl. 11.45. Den helt store finale. Vi er nu kommet så langt, at vi kan skride til at finde, hvem der skal møde hinanden. Og jeg skal lige her. Og så giver jeg den her til Sofie, så kan du få lov til at pakke den ud og vise. Og jeg kigger med her. 3J spiller i morgen af det ene hold i semifinalen i morgen kl. 11.45. Og Signe, vil du være rar at... Og 3J møder 3I i en yderst spændende semifinale. Og der bliver drønt på i morgen. Vi håber, der kommer rigtig mange tilskuere op og gør det til en stor og festlig begivenhed. For nu at tjekke, at der ikke er nogen forkerte ting, der foregår her, så skal vi jo altså lige være sikre på, at de 2 sedler, der ligger her i koppen, at de rent faktisk reflekterer, hvilke 2 andre pladser, der er nået til den semifinale, der afvikles onsdag kl. 11.45. Og Sofie, nu skal du have lov at pakke den her. Der står 1G. 1G er klar på onsdag 11.45. Og ja, Signe, så skal vi se, hvem 1G's modstander bliver. 1G's modstander er fundet. Det bliver 3B, som sagt. Vi kan se her, der er ikke mere tilbage i koppen. Vi må gå ud fra, at det er som sædvanligt foregået på den helt korrekte måde. Vi glæder os til at se rigtig mange tilskuere til de 2 spændende semifinaler tirsdag og onsdag. Og ikke mindst naturligvis til finalen, der afvikles mandag. I følger naturligvis med på Facebook for at se udviklingen i turneringen.